Jeg tænker jo, de der skibe der, altså de får jo lidt menneskelige kvaliteter, kunne man næsten sige. Det virker jo som en stor trussel, der kommer der bagfra. Jamen, det er jo vildt stærkt billede. Ja, det virker rigtig godt. Udstillingen Opbrud, Hamborg kunst fra 1920'erne og 30'erne, præsenteres lige nu på Esbjerg Kunstmuseum. Udstillingen er blevet til i et samarbejde med samler og professor i kunsthistorie, Maika Bruhns. Hun har over 3.000 værker i sin samling, og det synes vi, da vi kom ned og besøgte hende, at det var temmelig imponerende. Vi har valgt at fokusere på 20'erne og 30'erne, som jo er den her meget interessante opbrudstid mellem to store katastrofer. Den første verdenskrig og så den anden verdenskrig. Så imellem dem, der rejser man igennem 20'erne og 30'erne både på en tidsrejse, men i høj grad også en rejse igennem sit eget følelsesregister. Den her brydningstid, det var sådan en vild tid, hvor folk jo gik amok på mange måder, eksperimenterede, dansede, horede, drak, lavede nye kunstneriske eksperimenter. Hun har jo reddet mange af de her værker, som man troede var gået tabt under krigen. Altså, der var jo rigtig mange kunstnere, som da nazisterne kom til magten, jamen så destruerede de deres egne værker, fordi det var forbudt at skabe kunst på den måde. Nazisterne konfiskerede mange værker, brændte mange af dem, fordi at de syntes, at det var entartet. Maleriet her er jo et godt eksempel på ikke bare en ny motivkreds, men også en ny malemåde der i starten af 20'erne. Det bliver sådan en form for idealbillede, den her skønne kvinde, der står i den her vilde by. Men der gik faktisk ikke så mange år, før den her type kunst blev forbudt. Og nazisterne, de lukkede faktisk en udstilling i 30'erne, hvor det her maleri det var med. Det er også derfor, man vil opleve, at mange af værkerne er lavet på nogle mærkelige materialer. Man bliver registreret, da nazisterne kommer til magten. Der laver de sådan et rigskulturkammer, hvor kunstnerne skulle melde sig. Det er også der, at de skulle have materialer. Og hvis ikke de malede sådan, som nazisterne ville have det, så var de jo ligesom ude. Her ser man jo et eksempel på, at det ikke just er det fineste tegnepapir, kunstneren har haft til rådighed. Prøv at se, hvordan papiret krøller. Det er noget meget, meget tyndt noget, der lige har været for hånden der. Vi står i en periode, der på mange måder også vækker mindelser om vore dage. Vi står også midt i krigssituationer. Vi håber jo, at man vil føle, at det her det er vedkommende, ikke bare historisk vedkommende, men også med vores eget nutidige blik vedkommende.